Goddag, Pernille Theisbæk. Goddag. Det er en fornøjelse at have dig herinde. Tak. Tak, vi måtte komme. Du er jo stylist, model, blogger, designer, entreprenør. Og så er der en ting, jeg ikke nævner, og det er influencer. For det ord kan jeg ikke lide. Jeg synes egentlig, det er et meget fint navn, for det er jo faktisk det, man er med til at gøre. Jeg tror, jeg har et større problem med at blive kaldt en blogger, faktisk. Har du det? Ja, fordi for mig forbinder jeg en blogger med at være en, der laver blogindlæg, en, der har en fast blog og en klumme. Og det har jeg jo ikke rigtig længere. Så det er faktisk noget, jeg egentlig ikke rigtig sådan selv forbinder mig selv med længere. Så jeg vil nok sige, at influencer er fint. Så er jeg jo også kreativ direktør i en virksomhed, der hedder Social Zoo. Så der er mange kasketter. Og Social Zoo Influencer Marketing Bureau, det er jo noget, som du har været ret tidlig på i forhold til andre steder. På den måde, du har gjort det med at være meget selektiv og have få inden. Jamen altså, jeg kan sige, Social Zoo blev skabt ud fra den erfaring, som min partner, Hanna Løfler, og jeg har fået ud for at arbejde med mit eget brand. Mm. I og med, at vi fik tilbudt forskellige samarbejder med nogle brands, som jeg personligt ikke kunne associere mig selv med, så synes vi, at, men vi synes stadigvæk, det var nogle interessante brands eller idéer, så besluttede vi os for, at vi ville starte et bureau sammen, hvor vi kunne arbejde med nogle af de brands, enten bare som hvor vi kunne hjælpe med at rebrande sig selv, eller også så kunne vi finde nogle piger, som vi ligesom kunne sætte sammen til det brand, så det havde et meget bedre match. Okay. Fordi det med at være på sociale medier, det passer, altså det er vigtigt, at det også skal virke organisk, og det skal virke naturligt. Og du ved, fra da jeg startede med at arbejde, som, hvor jeg havde en blog, og hvor jeg startede hele min sociale medieprofil, jamen der var der jo meget, meget lidt awareness omkring det i Danmark, så vi var jo med til ligesom at lære mange af de forskellige brands herhjemme. Kan sige, det både være mode, livsstil og mad. Hvordan man ligesom arbejder med det her medie. Og for eksempel i Stockholm, altså Sverige, var de jo meget længere fremme, end var herhjemme på den bane. Faktisk en svensker, der gjorde sådan, at jeg startede min blog, Kenza. Nå, okay, grineren. Tilbage i 2010 eller sådan noget, der startede jeg jo en blog. Og det var faktisk hende, der svenskeren kendte sig, som var en stor inspiration til at gøre det. Men så kan du også se, altså, og der var de jo meget mere sådan foran på alle. Altså de forstod jo, hvordan man kunne tjene penge på det. Herhjemme var det jo meget sådan, at du får en t-shirt, hvis du gør et eller andet. Hvor sådan et, jeg kan jo ikke betale min husleje ved at få en t-shirt. Så vi skulle lære, hvordan man bygger den forretning op for brands. Og det har været en rigtig lang proces. Men det er jo heldigvis kommet ud på en rigtig god måde. Og vi er jo ikke de eneste, men ja, vi var ret langt fremme på det tidspunkt, fordi at mit brand var jo primært internationalt. Jeg arbejdede primært med internationale kunder, også fordi, at de ikke forstod, hvordan man skulle arbejde med det herhjemme. Så jeg kiggede ligesom såvel som mange andre gør nu på, hvad der sker ude i verden. Og det er ligesom, du ved, til klapperne af og komme ud og prøve tingene af. Mm. Så vi var lidt fremme i skoene på det tidspunkt. Præcis. Men tilbage til ordet influencer. Ja. Grunden til, at jeg ikke kan lide det er fordi jeg har det sådan lidt med, at dem, der kalder sig influencers, de influerer ikke. Fordi en rigtig influencer behøver ikke at sige, at han influerer. Han influerer bare. Ja, men det er jo, jeg tror, det er jo en kategori for et erhverv, som stadigvæk er meget diffust. Og jeg tror, at mange har behov for at have et begreb, lige så vel om du arbejder som slagter eller som tandlæge, eller du har brug for en eller anden definition på noget, og det har været sådan det internationale begreb. Altså jeg synes jo, det lyder finere, influencer på engelsk, eller sådan, jeg ved det ikke rigtigt, jeg sådan, det generer mig sjovt nok ikke så meget. Nej, men det, jeg blev spurgt her forleden i et interview, hvor jeg sådan, hvad skal jeg kalde dig, fordi jeg har lavet alt muligt i alle mulige felter, og så var jeg sådan lidt, i hvert fald ikke blogger og influencer, eller YouTuber, og så var jeg sådan lidt, måske kulturel entreprenør. Mm-hmm. Og det er det ord, jeg bruger for nu af. Og så er det sjovt, du snakker om det her med, at det er vigtigt at putte sig selv i en eller anden form for boks, for andre mennesker kan forstå, hvad man laver. Her for noget tid siden, så lavede jeg tv-vært i min bio. Fordi det er nemmere at forstå, end du bare går ind på min Instagram og sådan, hvad laver ham her? Det spreder meget, det er meget bredt, det jeg laver, ikke? Ja. Så det er ikke fordi, jeg forstår godt, hvad du siger, men jeg har bare et eller andet med det der ord, og det er sjovt, fordi jeg har arbejdet i branchen så mange år.
Men jeg kan sagtens forstå, hvad du siger nu, det du siger med, at man skal putte det ind i en boks, og folk forstår, hvad det er. Jeg synes bare personligt lidt, at det er sådan et ord, som er sådan lidt, hvorfor skal man label det på? Fordi jeg føler, at de mennesker, der influerer mig rigtig meget, behøver ikke at være folk, der har rigtig mange followers. Enig. Eller nogen, som kalder sig det, de influerer mig på mange andre måder. Jamen, jeg er helt enig med dig. Helt enig. Det er heller ikke et ord, som et begreb, som skal man sige, jeg selv kommer, altså, der står forrest i min portfolio. Men, men jeg, i og med, at vi selv arbejder med det, så har jeg, må jeg være ærlig også at sige, sådan, så har jeg ligesom prøvet at skralde mit sippede mig fra, og forholder mig egentlig bare til begrebet. Fordi at, jeg mener, at både du og jeg, vi startede, jamen, så var der jo, så forstod folk slet ikke forretningsmodellen. Så man skulle forklare det på en helt anden måde, og der blev det jo bare under blogger, og det var jo det samme. Altså, forstår du, mener, det er bare udviklet, taget et mere internationalt skridt. Så jeg ved ikke rigtig sådan personligt, så tror jeg, at skal man ikke tage det for, hvad det er. Jeg tror bare, man skal tænke over, det er en titel lige så vel som tandlæge eller en slagter. Ja, men nok om det. Det er bare mig, der er sur og gammel. Jeg vil bare gerne tale med dig om det. Det var bare et meget sjovt ord. Jeg har haft den der diskussion nogle gange med mine venner omkring det. Lige for at give dig en lille optur på, jeg siger lige en lang tekst om dig, eller jeg læser den lige op. Er du klar? Ja. Hun er kvinden, mænd øjeblikkeligt spotter på tværs af overfyldte restauranter, og hende, som andre kvinder, bliver inspireret af. Hun efterlader et indtryk, uagtet om man hører til de mange tusinder, der elsker hendes stil eller ej. Det handler ikke blot om Pernilles evne til at kombinere Celine med Sarah til et attraktivt hverdagsluk, men i lige så høj grad om en medfødt udstråling. Nå, det var nogle flotte det? Ord. Helt vildt. Det var da vildt smukt. Er det en god beskrivelse af dig? Det ved jeg ikke, altså, Danmarks Jantelov-univers? Ja, jamen altså, det er jo svært at se sig selv udefra. Jeg tror, jeg har altid haft en meget ydmyg tilgang til mit liv og min karriere, så jeg har ærligt talt sådan ret svært ved at se mig selv udefra. Så når jeg er sammen med min dejlige mand eller min gode veninder, så ser jeg bare ikke altid det med, at der er nogen, der ser på en, eller der sker noget omkring mig. Særligt ikke i Danmark. Når i udlandet, som du selv nævner, så er det jo noget lidt andet. Der har folk en lidt mere umiddelbar tilgang til det, at de kommer over med det samme og siger, ej, jeg følger dig på Instagram, og synes, du er inspirerende, eller et eller andet. Så der får man det lidt mere sådan en bekræftelse, men herhjemme, der er jo, man er jo vokset op på en anden måde, så hvis jeg skal være super ærlig, så tænker jeg faktisk ikke rigtig over det. Det er da dejligt at høre, altså jeg bliver sådan enormt smiret. Men umiddelbart så glemmer jeg det lidt selv, fordi at i min hverdag, der render jeg rundt tit i joggingbukser og en t-shirt, og har to små børn, der du ved, sviner over alt, og jeg har gerne pletter på tøjet. Så jeg tænker ikke altid over den der sådan, side, som andre ser af mig, hvor jeg jo netop lige har taget stiletterne på, og en læbestift eller et eller andet, og har måske lidt mere overskud. Så, men flot. Men podcasten hedder jo Rejsen. Og det er afsnit 4, det her. Vi taler altid om det her med, om man husker at nyde sin rejse. Husker du det? Om jeg husker at nyde det? Jamen altså, det er jo Og grunden til, at jeg spørger dig, ikke? Ja. Det er fordi, da du kommer ind i studiet, der har du meget fart på. Ja. Du virker halvstresset, og det virker, som om du har mange bolde i luften. Og det kan jeg også godt forstå, når du har to børn og to virksomheder og alle de her ting. Men husker du nogle gange bare lige stoppe op nogle gange og nyde alle de her ting, du laver? For du laver virkelig mange ting. Ja, det gør jeg, men altså, jeg skal også huske mig selv på det, og det er dejligt, at du minder mig om det i dag. Ja, det gør jeg. Det gør jeg af flere årsager, men jeg tænker der tit over, at jeg føler mig enormt privilegeret. Føler mig privilegeret over mange ting. Oftest har jeg sagt, at jeg har været heldig med at komme til, hvor jeg er i dag. Men, heldig? Ja, nej, men det er sådan, nogle gange jeg ser det selv, men jeg ved jo godt, at jeg har arbejdet benhårdt for at komme der til, hvor jeg er. Jeg har velsignet med to vidunderlige børn, og har verdens bedste mand, og de mest vidunderlige veninder i verden og familie. Det er jo ikke noget. Det er en vild balancegang, og det er. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Jeg når at nyde det, men det er jo sådan tit i de der
stunder, hvor jeg sidder selv, og dem har jeg desværre ikke så mange af, i og med, at der hele tiden er nogen omkring mig, om det er børn, eller folk, der vil arbejde, jeg har på job, eller et eller andet. Men tit i de der stille stunder, så kan jeg da godt mærke, sådan får det der sug i maven om, ej, hvor er jeg bare heldig, eller jeg er så glad for, at jeg er lige her. Fordi man er altid på vej et nyt sted hen, eller man er meget sådan noget med, nå, lige om lidt, så bliver det meget bedre, fordi så er der mindre arbejde, eller lige om lidt, så starter billig i børnehave, og så er vi ud over det der. Altså, du ved, der er hele tiden, jeg tror, rigtig mange møder og kvinder generelt kan se, du ved, ikke genkende til det der med, at man skal lige over det der næste der, og så er vi der. Og jul lige om lidt, ja, når vi lige over julen, så er der ikke så meget stress. Altså, du ved, du nikker os selv, så jo. Det er jo sådan en... Men det er også bare fordi, altså, det jeg har lagt mærke til, det er, vi lever jo som sagt i et land, som du selv siger, som du også har sagt i andre interviews, hvor folk ikke tør at gå over og sige noget til en, selvom de føler det, medmindre de lige har fået en øl eller et eller andet, eller et glas vin. Og jeg tror bare, at noget af det vigtigste, jeg har fundet ud af i hvert fald, det er, at hvis man kan klappe sig selv på skulderen, og man gør det tit, og man gør det originalt, hvor det er, altså det er ægte, det man gør over for sig selv. Oprigtigt, ja. Så tror jeg, det er en af de bedste ting, man kan gøre i forhold til ros. Mm. Og ros sig selv, fordi at folk er bare så meget i deres egen boble nu om dagen, og har deres eget liv, og har travlt med alle mulige ting, så det er ikke så tit, du får den ros. Så og når derfor... man så endelig får den, skal man også lære at tage imod den. Præcis. Det har været min ting. Det har været lidt svært for mig. Har det? Ja. Hvorfor? Jamen, det ved jeg ikke rigtig. Altså, du får meget af det? Nej, overhovedet ikke. Nej, det synes jeg ikke. Jeg tror bare sådan nogle gange, så jeg er sådan ret... Jeg stiller høje krav til mig selv, så det er ikke altid, jeg sådan... Er enig med de aktagelser, der er, eller det, der bliver sagt. Men der er også forskel på ros. Det snakkede vi også med Silas om, da vi havde et interview. Det her med, hvem det kommer fra, og hvad der bliver sagt. Præcis. Lad os sige, du er musiker, du går ned fra en scene, og der er folk, der kommer over, fed koncert. Yeah, right, jeg ved det godt. Men hvad så, hvis der er en, der kommer over og siger, hey, prøv at høre, den der nummer, du spillede der, det her vers, det der, hvor de går lidt mere i dybden, så det ikke er overfladisk ros. Ja, men det er faktisk noget, der går mere dybt end det. Ja. Altså, jeg kan sige, at der er stor forskel for ros, på ros for mig. Altså en af de fedeste mails, jeg har fået, den fik jeg her for 3 dage siden, hvor der er en universitetsstuderende oppe i Aarhus, der har studeret min interviewteknik på vores fodboldprogram sat af, hvor han har fået 12 i det i medievidenskab. Den fik jeg her forleden, han sendte mig opgaven. Og det er en ros, som... Altså den er for vild. Ja, den kan bruge til noget. Altså, totalt meget, fordi det er en anerkendelse på et helt andet stadie af nogen, som sidder og studerer medievidenskab, og jeg er ikke uddannet journalist. I morges eller i går aftes fik jeg for eksempel sådan en kæmpe shout-out for Stormzy, som jeg kender rigtig godt, som jeg har smidt på min Instagram og sådan noget. Men den der mail, jeg fik forleden, den gav mig meget mere livsenergi og altså anerkendelse. Altså forstår du, hvor jeg vil hen? Ej, det er jo fantastisk, ja. Når de ting sker. Ja, og det er sådan lidt... Det er bare sjovt, det du siger med ros og alt det her. Man skal bare nogle gange huske at tage bedre imod det. Og selvfølgelig skal man også filtrere det, fordi at nogle gange kan det også bare blive for meget, hvis man lige har lavet et eller andet, og folk bare kommer fra alle sider. Jeg tror, mange mennesker, de nogle gange skal kigge på folk og sige sådan, har de overhovedet brug for det her lige nu? Det er nok, du bare kommer og viser anerkendelse og smilet og alt sådan noget. Ikke? Det er bare, du ved, i Danmark er vi... Både gode og dårlige til det, synes jeg. Jamen, jeg er helt enig med dig. Altså, man har bare vendet sig til det, sådan det er. Mm. Og nogle gange, jeg vil sige, på en eller anden måde, så er jeg da også taknemmelig over, at er sådan, altså, du ved, man er mulig for at kunne sidde på en café med sine børn og sin mand, uden der kommer nogen over og generer en. Altså, det må jo være meget voldsomt at bo, let's say, London eller USA, hvor der er, folk er meget mere sådan, de har ikke rigtig nogen... noget filter, de kommer bare på et tidspunkt, hvor man måske har en stund, hvor man bare er sig selv, ikke? Ja. Så, og der er der også de positive ting, kan man vende og sige med Danmark, at de fleste mennesker, jeg kender, som er vildt kendte eller et eller andet, de siger jo faktisk, at vi i Danmark er ret gode til det der med privatsfæren og sådan noget. Men så igen, så det er jo en positiv ting, men det er jo en negativ ting, synes jeg, det her med, at folk ikke er åbne og ærlige og nogle gange lad som om de ikke kender personer, selvom de måske er vildt inspireret eller et eller andet. Og det er ikke engang fordi, at de er nervøse. Det er bare fordi, de ikke gider det. Fordi de sådan, så tror jeg rigtigt, at han er noget eller et eller andet. Sådan, hvad er det for en mentalitet? Ja. Hvorfor ikke bare ikke noget? Det er fordi, folk føler jo, de er sårbare, når de skal over og rose et andet menneske. Fordi lad os nu antage, at det andet menneske ikke tager det, sådan som
altså, som man forventede. Mm. Man siger jo også det her med, at man ikke skal møde sine idoler jo. Nå, siger man det, fordi, ja, fordi man er skuffet eller hvad? Præcis. Eller man er bange for... Præcis. Ja, okay. Nu er jeg heldig, at jeg har mødt begge mine idoler. Nå, okay. Ja, Fernando Torres, fodboldspilleren, ja. Og rapperen Fabulous. Nej. Og de var begge to fantastiske. Nej, hvor godt. Så, jeg så har, du er glad, så, du har, ja, faktisk, så jeg, du, den ja, har du dræbt, ja, den der. Ja, jeg har dræbt den, ikke? Ja. Men jeg tænker, dejlige snakke. Og dejligt at snakke lidt om rejsen, som podcasten jo hedder og handler om. Du er den anden kvinde, tror jeg, nogensinde jeg har interviewet. Og jeg har altså lavet rigtig, rigtig, rigtig mange interviews gennem tiderne, gennem årene. Altså det, der har jeg noget ligestilling der, og du lige skal begynde. Nej, jeg kan bare fortælle dig, hvad det er. Det er fordi, jeg kommer jo fra først og fremmest fra hiphop-verdenen. Og det er meget enkelt. Jeg har aldrig nogensinde synes der var nogen dansk kvindelig rapper eller noget, som har været dygtig nok. Internationalt har der været Lil Kim, Foxy Brown, alle de her, som jeg synes Young M.A. er rigtig dygtig. Jeg synes Cardi B til tider kan noget, men det er ikke ligefrem min favorit. Men den første kvinde, jeg nogensinde interviewede, det var en, der hed Jhené Aiko, hvis du kender hende. Navnet siger mig noget, men altså, jeg er ikke så stærk. Hun er ekskæreste til Big Sean. Okay. Og hun er faktisk med på et Drake-album. Okay. Så hun er sådan rimelig populær, men ikke helt deroppe. Altså, hun er ikke helt oppe i mainstream, så det gør ikke noget, du ikke ved, hvem det er. Men jeg vil rigtig gerne spille et nummer fra hende. Endelig? Som hedder The Worst. Det er på albumet Sail Out. Er du klar til at høre det? Jeg er spændt som en bue. Sådan der. Så kan jeg lige educate dig på noget ny musik. Sådan der. Vi kører. Altså, det var sådan en, der ville køre i radioen i baggrunden, så ville jeg måske bare sådan, du ved, let it slide. Det var ikke være sådan en, hvor jeg ville tænke sådan, jeg ville ikke gå ind og føle den. Okay. Ligesom jeg føler Kim Larsen, du ved, ikke? Det, der er der en ordentlig sang, man kan synge med på. Præcis, jeg kan føle dig. Hvad hedder det? De vigtigste milepæle i din karriere? Tre hurtige. Min milepæl for mig i min karriere var da klart deres... Da jeg sagde op på Euroman og startede selvstændigt. Det var en milepæl at blive ikke være slave af en månedlig løn, men faktisk stå bare en ben. Nummer to milepæl var da jeg fik mit første barn. Det var en vild ting. Nummer tre milepæl, som er allermest vigtig, som er også bliver meget personligt, men har været da den her, det tror jeg også, du ville kunne ikke genkende til, og mange andre, men det er en meget ensom rejse, man er på ofte, og der er mange beslutninger, du tager selv. Nu har jeg været heldig at have en fantastisk agent og partner i mit liv i efterhånden 6 år, som jeg aldrig nogensinde kunne være for uden. Men at have en partner så tæt på, at du faktisk kan dele dine inderste hemmeligheder med, og have med overalt, har det været, da jeg mødte min mand. Så det var sådan en vild ting for mig, at lige pludselig kunne åbne mig op til en person, som jeg kunne dele min rejse med. Så for mig har det været tre ret definerende milepæle for min karriere. Helt klart. Wow. Det er interessant, det du siger med... at lige pludselig kunne åbne dig så meget op over for din mand og sådan noget. Fordi når jeg spillede den her sang før, ikke, så er det som om, at det virker som om, jeg ved ikke, om jeg er fuldstændig fra den, men at du måske tidligere i dit liv, i forhold til, at du har arbejdet meget imod branchen og model som en tidligere alder, har haft en afstand til nogle af de ting, som går rigtig dybt ind i dig, fordi det er en meget overfladisk verden. Ja, men, eller er helt forkert på den? Nej, altså man lærer at blive rimelig tough. Man lærer ligesom at... Jamen altså, du ved, både for min arbejde som model og så være foran kameraet og bagom kameraet. Jeg har ligesom arbejdet på alle forskellige aspekter i modebranchen efterhånden. Du får vildt mange slag på vejen, og du skal jo ligesom kunne rejse dig selv op igen og komme videre. Og der er jo ikke... I og med, at du selv har været i den her rejse, som jeg har været, så har der været rigtig mange undervejs, der ikke kunne forstå det, ikke kunne forstå og anerkende det. Så du har... Jeg føler hele tiden, at man ligesom måtte beskytte sig selv for de ting, der bliver sagt, for ligesom at kunne fortsætte det her, som ingen rigtig forstod, hvad man gjorde. Og jeg har jo gjort alting lidt omvendt på en eller anden måde. Så min rejse startede
som model, da jeg var 15, tog til Paris og var i Paris i 3 måneder uden en voksen. Det var ret hardcore. Så havde jeg gymnasieforløb og besluttede mig for, at jeg skulle være tandlæge, ligesom resten af min familie. Men da jeg så er midt i tandlægestudiet, finder jeg ud af, at det her det føles bare overhovedet ikke, ligesom, det er ikke det, der gør mig rigtig glad. Den der mavefornemmelse var der ikke. Jeg er rigtig god til at følge min mavefornemmelse. Mavefornemmelsen var der bare ikke. Det er samme her. Det er nummer et ting, der er det vigtigste. Det er super vigtigt. Og så tænkte jeg bare, nu må jeg prøve modebranchen. Og så begyndte jeg, altså jeg var jo allerede arbejdet som model, og sådan, og så havde jeg allerede fået en smag for, hvad det var for noget. Men hvad der faktisk foregik på et magasin, havde jeg ikke indblik i. Og der starter du som 20-årig eller sådan noget, altså, som redaktør. Hvordan kan man være, altså, det er jo helt absurd at være 20 år og være redaktør på et stort modemagasin. Men det er det, jeg siger, jeg gør det ting lidt omvendt. Så på det tidspunkt, der læste jeg faktisk til designteknolog, og havde været i gang i et halvt år. Og så spurgte den tidligere moderedaktør, Bjørk Finsen, om jeg kunne tænke mig at søge den stilling, hun havde. Fordi jeg arbejdede med hende så mange forsider og på så mange serier inde i magasinet, hvor jeg blander mig altid sådan lidt i stylingen, og hvordan skal vi gøre det? Og så tænkte hun, kunne du ikke være, altså det kunne være et bud, og jeg lavede bare, tænkte bare sådan long shot, jeg aner overhovedet ikke, hvad en moderedaktør gør. Men altså, jeg lavede et oplæg og præsenterede det til den daværende chefredaktør, og fik jobbet, og det tror jeg, at det kunne jeg bare, det var jo vanvittigt, at jeg fik det job, men jeg tror også, de så en fidus i, at de kunne forme mig. Og er du ikke den yngste i verden måske, der har haft sådan en stilling? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke. Altså, jeg ved, det var ikke normalt at være 20 år og være redaktør på et, var det woman? Ja. Og der var jeg så et par år, og det var super fedt. Det var en vild, det var fantastisk at få et job, hvor at, der var et ansvar i det. Der var nogle deadlines, du skulle leve op til. Og jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 18, så du ved, jeg har ligesom stået på egne ben i mange år, og vant til ligesom at skulle klare mig selv. Så det var egentlig sådan, altså, vildt nok, jeg gjorde det, når jeg tænker tilbage, men jeg var ikke bange for udfordringen. Og det var jeg generelt ikke rigtigt. Der var ikke rigtig noget, der bandt mig på nogen måde på det tidspunkt, så det var bare med at spænde hjelmen og komme i gang. Er vi ikke generelt alt for bange i Danmark til at gå ud og prøve ting? Om vi er bange i Danmark? Altså, der er jo, som du selv siger, det sjoveste, det jeg lagde mærke til, det var, at du sagde en milepæl, og du sagde det sådan meget stærkt, det var, at du stoppede med at være en lønslave for timeløn. Jamen, og for at kunne komme derover, så skulle du jo sacrifice mange ting. Og en ting, du skal sacrifice, det er at gøre dig selv sårbar og kunne fejle. Præcis. Og du har haft mange ting, som du har åbnet og lukket igen. Og noget af det, jeg synes, der er mest forfærdeligt, det er faktisk de her mennesker, som ikke tør at prøve ting. Fordi at hvis du ikke kommer ud af din comfort zone, hvordan skal du nogensinde finde ud af, om du er god til det, du faktisk drømmer om? Jeg tror, vi er meget forskellige. Individer er jo meget forskellige. Der er nogen, der lever allerbedst i trygge rammer og kan udfolde sig bedst på den måde. Og så er der andre, som du og jeg, der har brug for flere udfordringer. Og så er det jo meget sådan i Danmark generelt, at når du først har været udlandet og kommer hjem, så har du en helt anden status. Altså, det er sådan, folk anskuer dig på en helt anden måde. Jeg er helt vildt. Det er som om, du lige har fået den der, det der lille ekstra ting, som gør, at så er man bare lidt mere spændende. Det er sjovt. Jeg kunne godt tage til London lige nu og arbejde, fordi jeg kender utrolig mange mennesker i London. Men det er ikke fordi, jeg føler sådan, nu er du også et andet sted i dit liv, måske. Ja. Men altså, nu tænker vi tilbage til, hvad har været sådan noget. Det kan godt være, det i modelbranchen, måske. Ja, men også altså, hele den her rejse med inden for sociale medier. Ja, altså, jeg arbejdede jo generelt ikke med særlig mange danske brands fra starten af, fordi de jo netop ikke rigtig forstod begrebet af, hvad en blogger, influencer var på det tidspunkt. Så jeg kiggede jo på alle dem, der var i udlandet. Det var blandt andet også derfor, at jeg tog fat i Hanna, min partner og agent, for at spørge, om hun ikke kunne være med til at repræsentere mig, fordi det gjorde alle de store piger i udlandet. Mm-hmm. Og det giver jo vildt god mening. Altså, jeg er vildt god til rigtig mange ting, men jeg er rigtig dårlig til at forhandle mig selv, for eksempel. Jeg kan godt blive sådan lidt, tror det er meget sådan typisk dansker-agtigt, med at blive sådan, ej, du ved, bare sådan en lille ting, eller sådan, man bliver sådan lidt fjollet og sådan lidt genert. I USA så agenterne begyndte at have få agenter. Åh ja, det kunne jeg godt forestille fordi mig. Fordi agenterne har så travlt, så har de brug for en agent. Det er ret vildt. Det jeg har også overvejet tit det her med at få en manager.
eller en agent, og jeg har bare aldrig haft det. Jeg har seriøst alle kontrakter, jeg nogensinde har skrevet, eller forhandlet, har jeg selv forhandlet. Altså, jeg kan jo bare sige, go, do it. Du skulle have gjort det for mange år siden. Det er nok. Hvorfor? Fordi det er... Jeg føler bare ikke, at jeg kan trust nogen nok til, at de kan forhandle noget bedre, end jeg kan. Men det er jo ikke... Det kan jeg jo ikke... Jeg kan jo ikke sige, hvad... Altså, det kan jo ikke sige, hvem det var, du skulle vælge. Jeg har jo ikke en konkret person. Ved men... du godt, jeg engang har skrevet til en til Emilie Lilje, som er jeres store repræsentant, eller I repræsenterer hende, mm-hmm. eller hvordan der var løst. Begge ja. Veje. Ja, som er blogger og alt muligt. Hun er fucking sej, jeg kender hende nogle par år nu. Og sagde til hende sådan der, at jeg synes... Jeg spurgte hende sådan, hvem er det, der repræsenterer dig? Fordi der er nogen, der gør et kæmpe godt stykke arbejde her. Med noget disrespect eller noget. Hun er jo ikke Danmarks kendt, men hun er på det tidspunkt der, hvor jeg i starten, da hun startede. Men alligevel blev der lukket en masse fede aftaler, som lige så godt kunne have gået til nogen, som er altså, herrefru Danmarks kendt. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, og så var jeg sådan lidt... Kan vi lige snakke med det social suit der og høre, hvem det er? Jeg tror bare... Jeg ved aldrig, om man nåede at sende en mail eller andet, men det var bare på et tidspunkt, hvor jeg var et sted, hvor jeg var sådan lidt... Prøv at det kunne godt være, at man skulle bruge nogen, som kunne repræsentere en. Mm. Men I repræsenterer kun kvinder, ikke? Nej, det, jeg tror, vi har ligesom været ude i forskellige... Får jeg et spot? vi har været ude i forskellige forgreninger af, ja. Hvad der ligesom kunne passe ind i den gruppe, der er nu, og... jeg tror også, vi fandt ligesom ud af, at vi skulle også, det er vigtigt for os, at vi, hvis vi repræsenterer en, at vi kan gøre en forskel for dig. Så er det godt, at du selv kommer med en masse kunder, men så er det jo ikke specielt fedt, at vi så tager et fee af det, eller et cut af det. Så det, som har været fedt for mig, det har været, jeg har haft, altså i min karriere, der den ligesom eksploderede, efter jeg stoppede med at arbejde på Euroman, og jeg lavede en masse Godmorgen Danmark, som ligesom var med til at gøre berøringsfladen inden for den danske herrefru Hakkebøf. Men også sætte dig som ekspert på ja, et område. Ja, præcis. Og fordi det er der jo ikke andre, der gør end dig selv. Det var der en, der fortalte mig, han sagde det sygeste til mig. Jeg var sådan, jeg sagde til ham en dag, en der hedder Stefan, han sagde til ham, bror her, hvad gør jeg? Lige meget hvad jeg gør, så får jeg ikke anerkendelse inden for den mainstream branche. Ikke? Han siger, du skal selv altså sætte dig i en position, hvor at du bliver nødt til at, ligesom at være et eller andet. For lige nu, du er udefinerbar. Ja. Du er meget udefinerbar. Og det er måske kulturen, der ved, hvem du er, men branchefolk ved ikke, hvem du er. Og så var jeg sådan lidt, fuck man, hvad fanden gør man? Og så sagde han mig, du skal bare ud og gøre det. Og så blev jeg med at spørge ham, hvad mener du? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Hvad skal man gøre? Så han, du finder ud af det, bare gå ud og markere dig selv. Ikke? Og så tænker jeg, okay, fint nok, så tog jeg det til, og så begyndte jeg at lave alt muligt, hvor at nu... Der går det jo meget bedre end nogensinde før. Hvad hedder det? Så det er bare det er en interessant ting, det du siger med, at du begyndte at komme i Godmorgen Danmark, og da du stoppede derfra, så begyndte det lige pludselig at... Jamen, så havde jeg, altså jeg havde, som nu har jeg nævnt hende flere gange, men altså ja. Han har været en stor del af mit liv, af min karrieres udvikling. Så hun er ligesom, din partner på Social Zoo, bare lige til folk derude. Hun er min partner på Social Zoo, ja. Og har været min agent endnu længere. Og hun var ligesom med til at administrere alle de her forskellige jobs, fordi jeg fløj jo nærmest, altså jeg var jo aldrig i Danmark, jeg fløj fra job til job til job, altså sad på et fly hver dag, og det var jo mega hårdt, men det var en vild fed rejse for os, og hun administrerede det hele, fordi det ved du også, altså der er jo sket en vild udvikling inden for sociale medier i forhold til, hvad var ens obligations med et post. Hvis du lavede en kampagne, hvor mange ting skulle der på og tags, og det er jo bare, det bliver vildere og vildere og vildere. Der er så meget administration i den del, som jeg slet ikke påtager mig. Derudover at sidde og skulle, du ved, sende fakturer ud af det, hun gør, altså de gør, teamet gør alt, og det er jo, altså jeg er ingenting uden mit team. Altså de er simpelthen, det er min total, så lykpriser mig. Altså, jeg er så lykkelig over, at de er der, og jeg, det er sådan, det er en hård branche, hvor jeg er alene, som sagt, og han har været en super god sparringspartner, også når man har været i tvivl om, at det her er en god ting. Altså, vi er ligesom... et godt move, fordi det næste move kan være det sidste, altså, det var, hvis præcis. Du virkelig laver et eller andet, som er imod det, dine læser eller fans, hvis man skal bruge det ord. Præcis, man laver sådan, du svømmer som sådan en fisk i vandet, og du skulle lige finde ud af nogle gange, tager man lige en afstikker, og så bliver man lige sat ind på kurs igen. Så jeg tror, at sådan, i og med, at der kommer så mange tilbud, og nogle gange, så netop som du siger, så vandt du en pris, og så kommer der lige pludselig sådan noget mere hype, og så får man lige pludselig en masse efter sådan forspørgsel på nogle ting, og så kan man godt blive, du ved, lukket lidt af beløbet, hvad du får for det her, men måske
kan det ligesom være med til at ødelægge dig, eller ødelægge dit brand. Så der er så mange ting, som vi har social zoo er med til at også gøre for de piger, vi repræsenterer. Det er så vigtigt, at din integritet bliver der, og du ligesom du holder ved dit brand, så det virker organisk, og det tror jeg ligesom er altafgørende. Ja, for det er sjovt at se en musiker og alt muligt andre, så nogle de hot i har landet over max 2 nogle gange, og så er de bare aldrig tilbage igen. Præcis. Og alligevel, du har været i gang i plus 10 år snart, eller et eller andet, ja, altså med år. Forskellige ting, og det er det samme, jeg tror på mit 10. i år, eller næste år, eller sådan noget. Men jeg har jo haft nogle pauser, så har jeg fået 2 børn, ikke? Og ja. Nogle gange er det meget godt lige at komme væk fra det hele. Og det er noget af det. Jeg laver pauser nogle gange med vilje. Selvom folk måske ikke tror det derude efter 1. august, der er også noget 7 projekter eller et eller andet. Men det er en anden, det er bare sjovt. Jeg ved, der er mange, der lytter til det, fordi jeg laver det. Så bare lige til jer derude. Det kan godt være, at I ikke tror det, men jeg tager pauser nogle gange. Og det gør jeg, fordi nogle gange kender jeg det selv, når jeg sidder og holder øje med andre, jeg er inspireret af. Nogle gange bliver det bare for meget, at de udgiver for meget, de er der for meget. Overeksponering, og så er det sådan et... Du ved, man plejer også at sige, sådan, en god Michelin-kok laver altid mad, sådan, så du lige ikke altså bliver helt mæt. Overmæt, ja. Det var sådan lige tilpas, ikke? Interessant. Jeg tror, at mig og dig kunne blive ved med at snakke om blogging og influencer og social media-verden i rigtig mange timer, fordi vi har været igennem den fra, at det startede... til at ingen vidste, hvad en blog var, til at hypen var der, til den går længere og længere og længere op, til den lige pludselig på en måde stoppede og blev sådan et, hvad fanden er det her? Er det bare Kajsons nye klæder, vi har med at gøre? Og så nu er det sådan en skillevej, hvor der er rigtig mange, der mener, at det bare er noget, man ikke skal bruge til noget. Det er bare penge ud af vinduet, som er ingen form for return of investment. Og så er der super mange, som går med det og siger, prøv at høre, det er en af de bedste måder, man kan lave markedsføring på, fordi der er så meget trust i det. Hvis du ser en reklame ud på et billboard, det betyder med det samme op i ens hjerne, der er nogen, der prøver at sælge mig et eller andet. Mm. Hvorimod, hvis du arbejder med mennesker og influencer, og synergien er der og alle de her ting her, så kan det give noget meget vildere på nogle cases, end det kan ved at lave traditionel form for markedsføring. Så det altså, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad du tror bliver det næste. Altså, fordi at det er faktisk nærmest det spørgsmål, jeg bliver stillet allermest for tiden. Det er sådan noget, men vi kan jo mærke, at der er sådan en anden... Der er sådan en anden kultur ind på Instagram. Det hele går lidt ned. De har også lige fjernet likes, jo. Jamen, har de gjort det i USA, eller hvad? Nej, de er også i Danmark på nogle profiler. Det kommer. De fjerner likes, så man ikke kan se, hvor mange likes der er. Jamen, det ved jeg godt. At de har jo testet det i Canada. Jeg vidste bare ikke rigtigt, de havde taget det til det vildere ud nu. Nå, men altså, jeg tænker bare sådan... Hvad tror du bliver det næste? Fordi nogle gange, når man... Jeg taler jo med rigtig mange det næste inden for hvad? Inden for sociale medier, altså efter Instagram, så er folk jo sådan lidt, er det så TikTok, eller er det at købe videre på YouTube, eller hvad er det sådan? Jeg ved ikke rigtigt i forhold til de sociale medier, fordi at altså folk er jo der, hvor vinden er, eller hvor vinden blæser hen, eller et eller andet, ikke? Men jeg har det sådan lidt, at der er nogle ting, som altid vil være der i brancher, og det er mad. Du skal spise, du er sulten. Underholdning. Du skal have et eller andet at blive underholdt med. Om det er en PlayStation, om det er Netflix, om det er hvad end det er. Du skal underholde sig af et eller andet. Ikke? Så jeg tror bare, det er vigtigt at arbejde med meget video. Ja, som folk jo... Ja. Alle siger jo, content is king og video og bla. Og det er vigtigt at se, hvor at mange... virksomheder på vej hen, som ikke har noget med streamingtjenester at gøre. De åbner jo alle sammen streamingtjenester, og så åbner de alle sammen et eller andet med gaming, og så åbner de alle sammen et eller andet med mad. Mm. Du kan tage alle de store virksomheder, som har uendelige penge, Google, Facebook, Amazon, alle de her. De går jo alle sammen ud og laver noget, som ikke har noget at gøre med deres oprigtige DNA. Mm. Facebook er social media. Amazon er ligesom eBay eller et eller andet. Hvorfor laver de et supermarked? Hvorfor laver de streamingtjenester og alle de her ting, og det gør de for forskellige årsager, fordi det kan jeg ikke, fordi jeg skal sidde og holde foredrag nu omkring, hvorfor de gør det, men jeg har det bare sådan lidt, at jeg tror, det er vigtigt, at man begynder at arbejde i forskellige grene, som er ting, som altid vil være der, som robotter ikke kan overtage, og det er personlighed, det er det her med mad, med at lave noget videocontent, lave noget eget produceret indhold, som du ejer måske rettighederne på, som forstår du, hvor jeg vil hen? Jamen altså, jeg tænker, at nu sidder der jo sikkert super mange
dejlige piger derude og lytter med, og mænd, og som tænker, nu sidder jeg her med min helt egen Instagram-profil, og jeg er frygter lidt, at der sker noget nyt, og det går hen over næsen på mig, og jeg får ikke fulgt med her. Så dit take vil være, at skulle lave noget mad, eller lave noget video? Jeg har det bare sådan lidt, at hvis du laver noget, der er stærkt nok, ikke, så skal folk nok lære det at kende. Så sociale medier og sådan noget, altså den stærkeste ting er stadig altså mund til mund. Jeg tror, hvis Instagram lukkede i morgen, så vil jeg stadig være varm, fordi jeg har ikke bygget min karriere. Jeg har ikke bygget min karriere op igennem Instagram. Nej, jeg har bygget min karriere op ved at være god til de ting, jeg er god til. Så vejen, altså der skal nok være en vej. Så i forhold til dit spørgsmål, jeg synes, det er svært at sige. Det er mega svært. Hvad det næste er. Jeg siger bare, hvad jeg synes, der er vigtigst at kigge ind i. Ja, ja, det bliver meget dybt. Det er jeg bare meget vild med. Jeg tænker bare sådan, det er bare, man kan altid mærke, når der er en uro omkring noget, og da det var, at Instagram startede efter Facebook, og du ved, det var alle de gamle nisser, der sad stadig på Facebook, og så var Jeg kan give dig et rigtig godt eksempel. Ja. Alle siger jo, at algoritmen på Facebook er helt fucked, ja, hvis du har en fanpage. Altså, du lægger noget op, det er lige meget, om du har 100.000 likes, du får 10 likes på dit opslag, hvis du ikke booster det og putter penge bag det. Jeg ved ikke, om jeg er enig, fordi at sidste måned lavede jeg 500.000 organiske videovisninger på Facebook på vores interview med Sat af. Og det er det, jeg mener med, at lave noget originalt, lave noget ægte, vid, hvordan du distribuerer, for der er rigtig mange, der koncentrerer sig vildt meget om contenten og et medie, ja, men de snakker ikke så meget om distribution af contenten. Hvordan destruerer du? Fordi der er så meget larm, som vi talte om før, vi begyndte at lave interview, der kameraet var slukket, og mikrofonen var slukket. Det her med, at du bliver eksponeret for så meget støj, som du ikke gjorde i gamle dage. I gamle dage købte du et blad, som du sagde. Præcis. Man glædede sig spændt. Og man glædede sig, og man læste. Og alt, hvad man fik ind, var faktisk brugbart på en eller anden måde. For der var ikke lige pludselig en kattevideo, som var sjov eller et eller andet. Det var noget, du købte, fordi du har lyst til at løse om mode, for eksempel. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt at koncentrere sig om original indhold, og hvordan distribuere det, fordi at der er for mange, der kun koncentrerer sig om at lave original indhold. Så jeg tror også, at det som jeg, nu skal det jo ikke kun handle om det, men altså, jeg tror, at hvis man ikke kun er afhængig af et medie, hvis man ligesom du siger, at man har en større berøringsflade, så man ligesom både rammer ud på Facebook, Instagram, YouTube osv., sådan så at man ikke er så følsom, fordi lige nu er der rigtig mange, der kun koncentrerer sig om et medie, som gør det meget følsomt, og det er der jo rigtig mange, der har bygget en forretning op omkring, inklusiv mig selv. Og derfor så tror jeg bare sådan, jeg kan bare mærke sådan, det er tit det, der sådan, der bøsser lige i øjeblikket, og så tænker jeg, det var da meget aktuelt lige at hive frem, fordi at det er der sådan, Det er da spændende at høre, hvad sådan en som dig, der har mega meget erfaring og har vildt meget berøringsflade med alt muligt andet, har holdning til. Uden tvivl. Det. Og jeg har bare ikke regnet med at få spørgsmålet. Men jeg tror, at 100% er noget, folk derude kan bruge til rigtig meget. Det og så glemte jeg faktisk det sidste emne. Det var beauty og skønhed. Ja, det er vigtigt. Ligesom at frisører, hvis du har en god frisør, vil du altid være flyvende, fordi det er ikke en robot, der kommer til over det. Og vi bruger rigtig mange penge på det. Så mad, beauty og skønhed og mode og tøj og, hvad hedder det, og underholdning, det er de ting, du bliver nødt til at gå ind i de brancher, hvis du virkelig vil have en fremtidssikring på det, og hvis du selvfølgelig er dygtig på det. Ikke? Det er bare lidt råd til folk derude. Vi har jo snakket lidt om, at vi vil tale om business i vores podcast, ikke? Men det er første gang, vi ægte gør det. Så det er rigtig, jeg er rigtig glad for, Pernille, at du stiller de her gode spørgsmål. Men nu er det jo mig, der skal interviewe dig. Ja. Du skal ikke undskylde, jeg synes, det er en rigtig fed samtale. Folk har også godt kunne lide faktisk, at jeg ikke er en vært, der bare stiller spørgsmål til at stille. Det har vi fået rigtig meget ros for ude på sociale medier. Hvad hedder det? Lige med det sagt. Det skal du huske at tage til dig. ja, det gør jeg. Det gør jeg faktisk, fordi at de eneste der siger, at jeg ikke skal snakke mere, det er mine gode venner, men det er fordi de ved, at jeg snakker meget i real life. Men dem der ikke kender mig, synes jo det er fedt nok, at der lige bliver sagt lidt. Ikke? Ja. Hvad hedder det? Jeg vil lige spille et nummer, så vi lige kan få en lille pause. Det er en pige der hedder Summer Walker, som har lavet en sang med Usher, så hun har også samplet Usher i den. Hun er fra Atlanta. Og Drake har også remixet en af hendes sange. Hun plejer at arbejde som rengøringsassistent og stripper.
og så så hun YouTube-videoer, og så lige pludselig lærte hun at spille guitar, bare ved at kigge på YouTube. Ej, jeg elsker de der. Så hun er sej, og hun synger også vildt godt, og du kan høre nu, det er to kvindelige sang, jeg har taget med. Ikke? Det er bare, jeg tænker, du ved, når du deler girl det på power. Social media, hvis du gider det, når interviewet kommer ud, så tænker jeg, jeg skal også lige vise, at jeg har lidt styr på det andet køn. Ikke? Men lad mig spille den. Den hedder Come Through med Usher, og det er Summer Walker, der har lavet den på albumet Over It. Come on. Ja, det lyder ret vildt, at man har samlet Usher, og plus han er også med på tracket. Det er ret interessant ting. Du kan godt genkende det der nummer. Ja, ja. Ja. Det har jeg danset til et par gange, tror jeg. Præcis. Pernille Theisbæk. 700 plus 1000 followers på Instagram. Ja. Hvor sker breaket? Altså, hvornår kommer der lige pludselig fart på? For der, jeg så sådan et Oprah Winfrey show på et tidspunkt, der snakker om virale ting. Mm-hmm. Hvordan nogle ting lige pludselig, når det starter, måske slet ikke er viralt. Og så lige pludselig sker der et eller andet med en eller anden, der deler et eller andet. Og så boomer det bare. Hvordan har du fået 700.000 followers? Og er det mange af dem fra Danmark? Og hvor mange har du købt? Og jeg tager fisk på. Ja, det har jeg så ikke. Hvad hedder det? Kan du fortælle lidt om, hvornår det boom sker? Og hvorfor det sker? Eller er det bare sket med årene? Eller, altså? Jamen altså, jeg er jo vokset meget organisk. Men altså, det der ligesom var med til at... Det er lige lidt ud, ikke? Ja, ja, selvfølgelig. Jamen det, der ligesom, tror jeg, gjorde forskellen, var jo, at jeg har jo rejst meget, og jeg har deltaget i rigtig mange modeuger efterhånden. Og couture, uger. Og hver gang jeg var ude at rejse, så var der jo den her street style, som jo lidt startede på det tidspunkt, som var meget mere autentisk, end den er nu. Og på det tidspunkt, så når man blev delt på andre profiler, magasin og så videre, jamen så skabte det ligesom en hype omkring ens look og hvem man var. Og så kom der jo flere og flere, der ligesom begyndte at, hvem var hun, og hun er spændende, og hende må vi følge. Så det er jo, jeg føler, hver gang jeg har været til modeuge, så er der ligesom, så har der været endnu et boost, eller hver gang man laver en større kampagne eller et samarbejde med et større brand, så kommer der igen noget boost. Og så handler det jo bare om at hele tiden lave content, som vi snakkede om, at man hele tiden er på. Fordi der er jo nogen, der forventer den der forventningsglæde, vi andre havde en gang om måneden før, når man fik magasinet. Jamen, den er jo anderledes skolet i dag, at man får input hele tiden. Så man er jo med til hele tiden at holde tempoet oppe med at være med til at sprede noget content hver dag. Og det er jo det samme spørgsmål, jeg også blev spurgt super mange gange. Jamen, hvordan skal jeg få flere followers på min Instagram? Og jeg tror bare, at man skal holde meget fast i den du nu er, som du også nævnte, at du holder fast i det univers og den stil, du har. Og jeg skal selv også lære at give lidt mere af mig selv i det nogle gange, for det bliver meget sådan, det kan godt blive lidt overfladisk på en eller anden måde, men det er også en balancegang, hvor meget vil du give, for du vil også gerne på en eller anden måde forholde dig en lille smule mystisk, eller... Ja, altså stories er jo genialt til at skabe et lige nu og her billede, som altså knap poleret. Og det kan jeg meget godt lide, hvor man også får noget indsigt i ens familieliv, eller så man lige ud at spise et eller andet lækkert sted og viser et billede af noget flot mad. Eller sådan, det kan skabe noget mere sådan, presence og noget personlighed, tænker jeg. Det er sjovt, fordi stories har også overgået timeline i interaktion. Så der er flere, der tjekker stories, end de tjekker timeline post på dem, de følger. Det kan jeg kun ikke genkende til. Ja. Ja. Det er sjovt det der med followers, fordi at jeg har jo kun sådan noget 13.000 eller et eller andet. Og den har jeg bare ligget på i forever nærmest, føler jeg. Men når jeg fortæller folk, hvilke samarbejder og brands jeg arbejder sammen med, hvor store de er, hvor vilde de er, hvor få mennesker de brands jeg arbejder sammen med, egentlig arbejder sammen med i Danmark, så bliver de meget overrasket. Og så bliver de sådan en, what the, how? Jamen altså, der er jo noget, nu snakkede du om det tidligere, at du kun har haft to kvinder i studiet, men altså inden for mode, så er der jo noget med som kvinde, at du klæder dig jo lidt anderledes. Der er flere kvinder, der synes, det er interessant at følge andre kvinder. Så jeg tror, at det er tough business for jer super smækre mænd derude, som rigtig godt kunne tænke sig at køre. Der er jo nogen, der gør det, altså, og nogen, der gør det rigtig godt, men hvad er der lige skal knække koden for den? Det er nok helt forkert at spørge om, men altså, jeg ser der nogle ting, hvor jeg tænker, det er meget cool, eller... ja. Jeg har det bare sådan lidt nogle gange, og det her, det får jeg sikkert nogle flade for, men
for mig at se godt ud er ikke en ting, man er god til. Det man er født med. Du er en manfluencer. Kan du føle mig lidt? Og så er det sådan lidt, en ting at være rigtig model. Før der var Instagram, så var man jo rigtig model, en anerkendt altså arbejde. Og nu er det sådan lidt Instagram, så du Instagram. Altså så nu bliver alle modeller og sådan noget. Kan du forstå, hvad jeg mener? Det er fordi, der bliver sat nogle krav som model også nu, om, ja. At der er en forventning om, at du også skal eksponere dig selv på andre medier. Og det har jo været også en vild udvikling for rigtig mange modeller. Der er nogen, der har været hurtigere om at gribe den. Josefine Skriver er en rigtig godt eksempel. Og så er der jo andre, hvor de ikke rigtig har kunne mærke den på samme måde. Altså, som model, så stiller du dig meget mere sådan ukritisk på en eller anden måde til det, du laver, men du får at vide, hvor mange penge du får at lave det. Og så er det ikke altid noget, man har lyst til at vise. Så det er jo noget anderledes for de influencers, der indgår i et samarbejde med noget. Det er jo noget, de så måske har mere valgt, at de vil gerne eksponere det her brand. Ja. Men altså, du indgår under kategorien manfluencer. Det er jo også et flottere navn end influencer, synes jeg. Jeg skal begynde at kalde mig selv. Ja, jeg tror måske, det er fordi, jeg har ikke lukket til at få mange kvindelige followers. Jeg tror, at mine fleste followers er mænd. Sådan en rimelig stor del af det. Ej, hold da op. Så der er mange damer, der godt kan lide mænd, der har med musik og fodbold at gøre. Altså, det skal du simpelthen... Det kan du godt smide, det der. Skal jeg ud og lave nogle plastikoperationer eller et eller andet. Ej, hold da op. Nej, jeg tager pis på dig. Hvad hedder det? Vi snakker stadig om Instagram, for det er jo en ting, som altså fylder helt vildt i alles liv, PT nærmest, og dit liv især. Hvad vil du gøre, hvis det lukkede i morgen? Jamen altså, de er jo allerede fjernet likesne. Ja, ja. Nå, men altså, hvad vil jeg gøre? Altså, det er jo ikke... Det vil være en vild ændring, men samtidig så arbejder jeg jo vildt meget med mig selv, arbejder som konsulent for flere virksomheder, og laver mange stylingopgaver. Så jeg vil 100% kunne putte mig selv ind i andre bokse og kunne finde min vej frem. Sådan, altså, på et eller andet tidspunkt lukker der jo nok en dør i den retning, og så åbner der en ny. Og som du selv var inde på tidligere, så er det jo vigtigt, at man... mit fagværk... Altså, at jeg er jo ikke den dronning inden for influencer, eller hvad man laver på Instagram. Jeg har jo... Min baggrundsviden kommer jo fra styling og fra mode, og jeg savner også at arbejde med den forgrening af mit arbejde. Så den piller kommer jeg jo ind imellem, så jeg også får noget lidt varieret arbejde. Jeg føler, jeg er allermest kreativ, når jeg fordyber mig i, at jeg skal lave en modserie til et magasin, eller jeg skal lave en kampagne eller en strategi for en virksomhed. Hvordan de skal eksponere sig selv, hvordan deres visuelle identitet skal være. Så heldigvis er mit liv ikke så forgrenet ned kun i det, jeg laver, men på Instagram, men heldigvis meget mere end det. Og det tror jeg også er grunden til, at der er så mange, der følger med i, hvad du laver. Fordi det er ikke bare the looks, du ved, men der er alt muligt andet bag, og et hårdt arbejde og et CV, som er rigtig langt og stort og vildt og er i forskellige baner. Hvor kommer dit arbejdsflow fra? Det er jeg ret inspireret af. Jeg synes, det, når jeg studerer dig og læser om dig på research på interviewet, så virker det, som om du er meget hårdt arbejdende. Mm. Hvor tror du, det kommer fra? For der er jo mange, der bare giver op hele tiden. Altså, så når det bliver lidt hårdt, så stopper de bare jo. Jamen, det ved jeg. Jeg tror, det er jo meget sådan en indstilling, man har. Altså, jeg har bare altid været... Jeg har altid været hårdt arbejde. Jeg har været meget inspireret af min far også, som arbejdede enormt hårdt for det, han gik meget op i. Jeg tror personligt, at hvis du arbejder med noget, som inspirerer dig, noget, der er din hobby, så har du meget mere lyst til at gå ind i det og arbejde med det på alle tider af døgnet. Men det er ikke alle, der er så privilegerede, at de får lov til at sidde med det, de elsker at have mellem hænderne hver dag. Så der er både du og jeg mega heldige, at vi har fået lov til at arbejde med det, vi faktisk også rent på hobbyplan arbejder med hele tiden. Så derfor så er det jo, ud over det, så er det jo at kunne udvikle sig selv i det flow, der nu er. Det har jo bare gjort, at jeg
har tonset det ud af, fordi jeg har ikke rigtig, der har ikke rigtig været noget, der holdt mig tilbage. Jeg synes, det har været vildt sjovt. Så nogle gange, så har Hanna, min agent, måtte stoppe mig og sige sådan, hey, prøv at, du må lige stoppe, det bliver lidt for meget. For så kunne man godt miste sig selv lidt i de forskellige projekter, for det blev sådan lidt for overfladet. Man fik ikke lov til at fordybe sig. Og det er det, der er så fedt, at kunne fordybe sig i noget. Altså, det er jo... Det får man bare ikke så tit lov til nu om dagen. Nej. Men du sagde det meget godt. Jeg lavede et interview på et tidspunkt, der hedder Miguel, en sanger, som siger sådan, at når du mister passion, så mister du alt. Og grunden til, at vi kan blive ved med at arbejde med de ting, vi gør, som vi også er privilegerede med, men det kræver også hårdt arbejde at komme et sted hen, hvor man kan lave det, man har lyst til, det er, at når du arbejder med noget, du er passioneret omkring, lige så snart det bliver rigtig hårdt, og det bliver rigtig slemt, og det er 80% af tiden, det vi laver, er jo ikke sjovt, jo. Altså, det er jo ikke sjovt at lave alle de der små ting, men de sidste 20% gør jo alt. Derfor man gerne vil blive ved med at lave, hvad man gør og sådan noget. Det er jo det her med, at er du passioneret omkring det, så stopper du måske nok ikke, når det bliver rigtig hårdt. Er det noget, der bare er sådan lidt arbejde, så kan det godt være, at du stopper, fordi passionen er det, der giver dig fuel og benzin til de andre ting. Ikke? Det, der driver værket. Ja, og det er også derfor, jeg bliver ved med at sige til folk derude, sådan, bare arbejde med de ting, som I virkelig er passionerede omkring, for de skal nok klare det, hvis I giver liv nok, altså hvis I virkelig fyrer den, ikke? Jamen, altså særligt, du ved, modebranchen er jo, der er jo så mange, der rigtig gerne vil have en fod indenfor, og så du skal også på en eller anden måde have lidt, du skal have lidt, hvad siger man, save på albuen, du skal ligesom også kunne, du ved, møve dig lidt frem, og det kræver jo også... Masser af knofedt, ikke? Jo, og så skal man åbenbart være sygt gode venner med de der streetstyle-fotografer, har jeg hørt rygter om. Ja, altså nu er jeg jo en gammel krav i feltet, så jeg har jo kendt mange af de drenge og piger, som er derude, som er vanvittigt dygtige, og som jo også udvikler sig helt vildt. Altså du har lige givet mig et godt fif. Jeg tænker sådan, når der er næste fashion week, så går jeg lige over og sådan, hey min ven, er det dig, der spiser for? Jeg prøver at se den her stil, jeg har på i dag, og sådan, kan du ikke lige tage nogle billeder? Og sådan, nej bro, du passer igen. Nå, okay, sige nok. Fint nok. Nej. Jamen altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg har arbejdet rigtig meget, og der er jo gode og dårlige sider af det her. Nu har vi talt meget om, hvor fedt det er at arbejde med det, man elsker. Men der er også virkelig mange fødselsdage, familiearrangementer, og alt muligt, jeg har måttet sige nej tak til, fordi at jeg har prioriteret arbejde. Jeg har ikke været hjemme. Og det kan jeg godt nogle gange til tilbage på at være sådan, at ej, det var måske lidt ærgerligt. Også venskaber, du ved, generelt, at man skal jo pleje alt omkring sig, både sin familie og sine venskaber. Og der har mit arbejde jo nok været sådan lidt alt overskyggende. Og første prioritet, så fik jeg børn og et mand, og så fik det ligesom første prioritet. Så der skal virkelig... Du ved, tiden er knap, og der er meget, der fylder. Så der er mange af de der ting, som både man gør for sig selv, bare sådan få en massage eller et eller andet rigtig dejligt. Det bliver bare i allernederste række, fordi du vil også gerne have mulighed for at se dine veninder, som giver dig fuel, og som du giver fuel, og som, hvor man bare, du ved, inspirerer hinanden og faktisk bare nyder at være et selskab, hvor man ikke skal være noget, men bare sig selv. Vi har talt rigtig meget om det her, vi talte om det lige før, med hensyn til balance i arbejde. Når man laver det, du laver, og det, jeg laver, så bliver det, man laver, lige pludselig et livsstilsarbejde. Og man ved ikke, hvornår man er på arbejde, hvornår man ikke er. Jeg ser, du lægger et billede op med din mand, som ejer det her mærke, som hedder Reigns, som er et kæmpestort regntøjmærke, som også laver de også andre ting end regntøj. Det er de begyndt på, ikke? Ja. Og så ser jeg det her billede på Instagram Story, hvor du sidder om aftenen sammen med ham, og I har en bærbar hver, og to børn. Hvordan balancerer du det her? Bærbaren... Og er det ikke virkelig hårdt? Jo, altså bærbaren var faktisk et billede fra om morgenen, hvor vi lige sad sammen en stund og arbejdede. Det er ret hyggeligt, når det sker. Det er en vild hård balancegang, det der med at med små børn at arbejde. Men... Selv uden små børn er det hårdt. Ja, altså... Jeg... Han arbejder rigtig meget, du arbejder rigtig meget, og I har ikke et almindeligt arbejde, som er sådan struktureret med tidspunkter fra 8 til det, og så altså... Men det tager jeg som en god ting. Selvfølgelig er der perioder, hvor at jeg er ude at rejse. Det er mindsket rigtig meget, inden for da jeg startede min karriere. Men jeg er meget fleksibel, det vil sige, at jeg henter mine børn tidligt for vuggestue, og så tilbringer jeg den tid, kvalitetstid sammen med dem, indtil de skal sove kl. 7.
Og ja, så ryger computeren oftest frem igen, fordi så er der en masse ting, der skal svares på og arbejdes videre med. Jamen, jeg har mange kunder, der også er fra USA, så de vender jo tilbage på et lidt mere skævt tidspunkt, end hvad der lige passer ind i vores boks. Mm. Så det er en rigtig svær balancegang, og jeg føler, at jeg mestrer den så godt, jeg nu kan. Hvad er din råd til mig? Har du børn? Nej. Men jeg arbejder på døgndrift 24/7 mandag til søndag, minimum 12 timer om dagen. Jamen, det er også lidt usundt, vil jeg sige. Jeg vil have råd for dig, fordi jeg er bange for at få børn, bare fordi jeg dårligt nok kan administrere det lige nu. Jeg kan godt administrere det, men jeg kan da godt mærke, at nogle gange bliver man sgu lidt stresset og sådan noget. Det bliver mega stresset. Jamen, altså, børn er jo noget, man vælger til, og jeg elsker at være sammen med mine børn. Altså, der er ikke noget, der overgår det. Okay, så dine børn er min fodbold? Ja, det kan man godt sige. Okay. Jeg har ikke så mange andre hobbyer end mine børn lige nu. Det kan jo være, at det kommer på et tidspunkt, det bliver lidt større. Men hvad dit råd er, altså jeg tror, det er rigtig vigtigt. Jeg fik at vide for et par år siden, der sad jeg faktisk og mediterede hver morgen i 25-30 minutter, for at bare lige få den der stund for mig selv, hvor jeg bare kunne mærke, at jeg trækker vejret hele vejen ned i maven. Og jeg bruger 2 minutter hver dag, okay, hvor jeg trækker vejret hele vejen ned i maven, for at kunne mærke mig selv. Fordi vi alle sammen lever den her vanvittigt travle verden, mm-hmm, hvor det er, man glemmer at trække vejret. Det er rigtigt. Mit Apple Watch siger faktisk breathe nogle gange til mig. Er det rigtigt? Ja, så siger det sådan, hvor jeg skal trække vejret. Og det vil du sige det, fordi det er faktisk en af de råd, jeg får rigtig tit fra folk, der har rigtig travlt. Det er, meditation kan gøre underværker. Mm. Her på falderæbet, et halvandet spørgsmål. Er du klar til det? Mm. Det ene er, hvordan forholder du dig egentlig til overforbrug og bæredygtighed, når det handler meget om, det du laver, det er at sælge tøj? Jamen, og få folk til at købe tøj? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det er svært at svare på meget hurtigt, men altså, jeg forholder mig til, hvordan mit eget forbrug er. Der er jo så mange andre, du ved, tøjvirksomheder derude, der er jo også, jeg ved ikke, hvad der lever af, altså, eller mange, jeg kender mange, der lever af at sælge tøj, inklusiv min mand. Mm-hmm. Men personligt, så er jeg meget bæredygtig. Jeg bruger mange af de ting, jeg har med garderobe igen og igen og igen. Jeg er meget selektiv. Jeg takker nej til rigtig mange ting, der bliver tilbudt, fordi at et er, jeg behøver ikke flere ting. To, der er selve fragten i det, er også heller ikke særlig godt. Jeg tænker bæredygtighed ind i den måde, vi køber ind på, den måde, vi lever på. Hvordan man kan sortere sit skrald. Vi er ikke familien, der går ud og samler plastik igen, men jeg har da tænkt, hvis jeg nogensinde skal involvere mig i et brand, så skal det have en bæredygtig vinkel. Så på den måde så er det noget, jeg tænker rigtig meget over, i og med, at jeg vil gerne se mine børn vokse op i en verden, hvor de kan løbe en tur og kunne trække vejret, de kan svømme en tur i havet. Så jeg tænker rigtig meget over, de små ting, jeg kan gøre i min hverdag. Præcis, du starter med dig selv først, jo. Præcis. Og så er det ikke op til andre mennesker at dømme omkring og alt muligt og sådan noget. Der er jo mange, der lever af at sælge noget, og jeg sælger helt klart også, jeg er jo med til det, men som du selv siger, jeg tænker meget over, hvordan vi lever, hvordan mine børn arver tøj for hinanden, hvordan vi kan genbruge tingene. Så i vores familie er det noget, vi er meget opmærksom på. Også da jeg sagde til den her plastikflaske, som normalt gerne vil have et glas vand. Mm. Så der er ting, vi sådan, der bliver tænkt over. 100%. Mm. Meget godt svar på det. Fordi jeg tænkte, det er meget interessant, når man tænker på, at det du gør, det er, at du promoverer meget, at man skal købe tøj, ikke? Og se det fra den vinkel. På falderæbet, hvad er fremtiden for dig, og hvornår bliver du kommer jeg under Social Zoo influencerbureauet? Ja, altså, det kan vi jo snakke om senere. Fremtiden, det er så svært at sige, hvad fremtiden er. Der er rigtig mange, heldigvis er der mange spændende ting på beding, og det er jo en, hele tiden, som du selv sagde, så er det jo en rejse, hvor man åbner nye døre og lukker nogen. Og jeg er ikke bleg for at skulle lukke nogen døre for at åbne en ny. Så lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad der sker. Mm. Jeg vil sige tak til dig for at give så meget af dig selv og lære mig en masse ting. Det er sjovt at høre det fra det modsatte køn. Også når man tænker på, hvor meget du også har været i det. Og I er jo langt foran det, jeg laver på den kvindelige del. Altså jeres followers og views og alle de her, I laver af ting. Og kampagner, hvor mange kampagner I laver, er jo 30 gange mere end de mandlige laver, ikke? Så jeg vil gerne sige tak for en masse knowledge. Tak for at dele ud af dig selv. Og tak til alle lytterne, som stadig lytter med, hvis de stadig gør det. det. Og så her på falderæbet vil jeg lige spille et nummer. Og tak for at være med. Ja, selv tak. Dejligt. Det var dejligt anderledes for mig.
og interview. Jeg var ret nervøs faktisk, fordi jeg var sådan lidt, kan jeg overhovedet flyde og tale? Det er så godt. Med en fra det andet køn, og den verden, du kommer fra, og med alle de her ting. Men her på falderæbet, afsnit nummer 4 med Pernille Theisbæk. Entreprenør fra alle mulige ting. Altså, der vil jeg spille et track med Currency, der hedder Foreign Summers, og det er fra et album, der hedder Fire in the Clouds. Tak for i dag.